Ja, god aften. God aften. God aften. Jeg lige skulle tage lidt vand med herovre, fordi jeg er ikke vant til at snakke højt og så længe. Nej, Jan han ringede til mig for 14 dage siden og spurgte, om jeg kunne lave noget underholdning i aften. Og nu kommer der kommer han. Vil du snakke nu, Jan, eller vil du snakke bagefter? Bagefter. Okay. Men som sagt, Jan han bad mig for 14 dage siden om at lave noget underholdning i aften. Og det er ikke lige akkurat min spidskompetence. Altså det der underholdning. Så forvent ikke, det bliver morsomt. Jeg kan ikke leve op til Jans imponerende tryllerier i aftes. Men det var meningen, at jeg skulle fortælle lidt fra nogle af mine rejser rundt om på kloden. Og det har været lidt af en udfordring, fordi jeg husker jo alt for godt i gamle dage, når nogle af de her husbilleapparat frem og skulle vise billeder fra de seneste ferie. Det kunne godt være interessant, men det blev ofte ret trivielt. Jeg har forsøgt at finde en række steder og situationer og historier rundt om på kloden med meget forskelligt indhold. Billedet heroppe, det kender I formentlig. Det har jeg taget i Yellowstone Nationalpark i USA. Og det er jo et fornemt eksempel på, hvordan klodens mineralmaterie udtrykker sig på smuk og fornem vis. Jeg har prøvet at zoome ind på en række oplevelser fra mine mange rejser. Jeg har efterhånden rejst i mere end 65 lande. Og måske kunne det være interessant for andre at høre nogle af historierne. De kommer til at omfatte både natur, religion og forskellige interaktioner mellem mennesker, og ikke mindst mig selv. Det er jo trods alt mig, der har oplevet det. Den første historie har endda en spinkel forbindelse til Martinus. Og den er meget speciel, for egentlig skulle jeg slet ikke have været her i aften. Jeg burde sidde over på kysten af Chile i Sydamerika lige nu. Lige netop nu. I dag her klokken om en halv time 21:38. Sker det her, den store forvandling, hvis man altså befinder sig i Chile. Der er det nemlig sidst på eftermiddagen. Solen er ved at gå ned ud over Stillehavet. Kan jeg sige noget her? Ja da. 21:16 er der nymåne her. Ja, fordi det er så vist lidt for solformørket, så falder alt sammen med nymåne. Det er bare, du skal bare lige til Argentina eller til Chile, for at kan opleve solformørkelse, eller også skal du et eller andet sted ud i Stillehavet. Aha, tak. Og det får mig lige til at sige, at hvis der er spørgsmål undervejs, så må I lige fyre dem af, fordi det er nok nemmere, end at skal samle op bagefter. Men selvfølgelig, der er risiko for, at så når vi det ikke på de 80 minutter. Jeg havde længe haft en tanke om, at vi ville være der, altså i Chile. Men besluttede så af forskellige grunde at lade være. Ikke mindst fordi det er vinter dernede nu. Men i USA, vi havde i 2017, altså for 2 år siden, der var jeg i USA sammen med min søn. Netop for at overvære en total solformørkelse. Sådan en solformørkelse, den strækker sig over mange timer. Månen, den glider ind over solskiven. Der sker ikke ret meget. Det er bare en sort skive, der gradvist glider ind foran solskiven. Mens så kan man så gå og betragte de karakteristiske solpletter, der tegner sig nede på jorden, når sollyset kommer igennem løvet. De får halvmåneformer ved den lejlighed. Det gør de ikke ellers. Og så sker det lige pludselig.
sker ikke ret meget op til, men lige præcis der, hvor den dækker skiven, så springer coronaen frem. Og man kan se det, der hedder diamantringen. Det her, det er taget med et ganske almindeligt, gement kamera, så det siger ikke ret meget. Men de her folk med teleskoper og det rigtige udstyr, de kan se silhuetkonturer rundt langs månekanten her, hvor månens krater, de står skarpt aftegnet. Og i det øjeblik her, der bliver det mørkt. Natmørkt. Som sagt, coronaen springer frem og står meget lysende på en sort himmel, og det bliver mærkbart koldere. Astronomerne ved siden af målte, at der var et temperaturdrop lige præcis her på 7 grader. Og her i Idaho, der blev hele horisonten 360 grader rundt, den blev rød som ved en solnedgang. Alle 360 grader hele vejen rundt. Vi opholder os på en campingplads, der tilfældigvis lå lige på det rigtige sted. Der var vild jubel lige præcis på det tidspunkt her fra pladsens gæster. Men bortset fra det, så var der fuldstændig stille. Trafikken ude på en ellers ret færdede vej eksisterede ikke. Den var ophørt. Alle holdt stille. Ingen biler på motorvejen. Ingen fuglesang. De tror jeg net. Kun betagelse. Jeg får helt gåsehud bare ved at tænke på det. Det er en fabelagtig oplevelse. Ham i astronomen med det rigtige udstyr, som vi lå ved siden af der, det var hans solformørkelse nummer 7. Han var fint af det. Hele fænomenet her varede 2 minutter og 18 sekunder. Det var som end det hele. Jeg sigter mod en solformørkelse, som foregår i Nordafrika og Egypten i 2027. Den var 6 minutter. Det er der noget at rejse efter, ikke? Men oplevelsen er betagende og overvældende, og jeg kan sagtens forstå folk, der rejser langt for at få den oplevelse. Partiel solformørkelse, som vi har haft nogle stykker af i Danmark i min levetid, den er også spændende. Men det er groft sagt kun en gul skive på himlen, der langsomt bliver spist af en tilsvarende sort skive. Men det kan selvfølgelig godt være skræmmende, især for folk, der ikke aner, hvad det er, der sker. Men altså en total solformørkelse sammenlignet med en partiel solformørkelse, det er som at sejle ud på havet i en båd, frem for bare at læse om det i en bog. Der er ingen sammenligning. Og så for sjov, så undersøgte jeg om Martinus, han nu havde skrevet noget om solformørkelser. Det har han. Han har i hvert fald nævnt det. En ord solformørkelse er nævnt 7 gange i hans værker. De 6 gange, så omtales det som mentale solformørkelser. Men i påske, så skriver han det her. I Jerusalem herskede der stor forvirring. Korsfæstelsen af Nazaræeren blev ikke den succes, man havde ventet. De indtrufne rystende begivenheder, solformørkelse, jordskæl, lyn og torden, der akkompagnerede den gudesønlige begivenhed, havde lagt en trykket stemning over Guds udvalgte folk. Jerusalem var indholdt i tvivlens tåger. Altså fra bogen Påske. Hvornår skete det her? Hvornår blev Kristus korsfæstet? Ja, det er ganske usikkert. Det er muligt, du har ret. Det er ganske usikkert.
Og de lærte diskuterer det stadigvæk og kan ikke blive enige. Men det er ret sikkert, at det må have været i den periode, hvor Pontius Pilatus, han var statholder. Det ved vi ret præcist noget om. Det var han nemlig fra år 26 til år 36. Så det er jo inden for rammerne. Og så nu, det er jo ganske simpelt med Martinus' bog her, eller hans skrift. I den periode var der nemlig 17 totale solformørkelser. Der var ikke nogen af dem, der var totale i Jerusalem på det tidspunkt. Og det er faktisk mange, 17 på 10 år, det er faktisk mange, normalt er der 18 måneder sådan i snit imellem hver formørkelse. Så de lå ret tæt her. Men den 24. november år 29 kommer tættest på. Her er der en solformørkelse, der går ned over Syrien, Jordan og Irak. I Jerusalem har solformørkelsen været partiel. Ret voldsomt endda. Over 90%. Og så må I herfra drage jeres egne konklusioner. Jeg tør ikke vide mere. Så nu går vi til noget andet. Som sagt, jeg vil forsøge at tage jer med rundt på kloden mange forskellige steder. Og i forbindelse med billederne, komme med små korte og samtidig lidt længere historier og beretninger. Oplevelser, der har været lærerige og indsigtsfulde på mange måder. Eller måske bare smukke og fantastiske. Og nej, jeg har ikke været op på Mount Everest. Det her det er det tætteste, jeg kom på. Nå, det var ikke det, jeg ville. Undskyld. Jeg vil bringe den her. Jeg har stået op på det bjerg der. I 5.200 meters højde og kigget op på Mount Everest. Og tænk på de der stakler, der kravler rundt deroppe. 3,5 kilometer højere oppe i måske 30-35 grader skulde. Det her var for mig fysisk set turens højdepunkt. Må jeg spørge? Ja. Der var nogle underlige linjer, hvad var det for linjer, man så fra spidsen der? Hvad er det til venstre? De der linjer. Det er bedeflag. Nå. Men jeg kan ikke huske, at vi kommer til at se mere. Man har nogle traditioner i tibetansk buddhisme med at hænge lange wire med kulørte flag op med forskellige skriftsteder. Og de hænger overalt i tykke bunter. Lige så snart der er en lille knold, så binder man de her flag op. Men altså på vej derop, der var vi så heldige, at bussen, vi kørte med, ikke havde motorkraft nok til at komme op over stigningerne. Ikke med fuld last i hvert fald. Så alle måtte ud og gå. Og i 5 km højde, der er atmosfæretrykket, og dermed iltindholdet, det er ca. 50% af, hvad det er, vi oplever lige her i Danmark. Det påvirker ikke alene mennesker, men også i høj grad maskiner. Så på vej op ad bakken her, var vi så heldige at møde en gruppe nomader med en flok jagtokser. Det var en betagende oplevelse. De har ingen problemer med højden, vil jeg sige. For at komme op til Tibet, så var vi kørt med Himmelekspressen, som I sikkert har hørt om. Det er et unikt ingeniørbedrift at anlægge sådan en jernbane op over 5.000 meters højde. Det tog os næsten 48 timer at tilbagelægge de der 2200 km, da vi startede i Beijing og sluttede i Lhasa som et Tibets hovedstad. Turen går selv sagt gennem et meget kuperet og vanskeligt terræn. Det er et af verdens mest fantastiske ingeniørbedrifter. Man kunne ikke bruge alle de højteknologiske løsninger, man kendte til, på grund af permafrost og meget svingende temperaturer osv.
Så man fandt nogle lavteknologiske løsninger for selve banelegemet. Toget har indvendige trykkabiner, ligesom et fly. Så passagererne, så længe de befinder sig i toget, mærker ikke den helt store problemstilling på vej deropad. Det kostede den nette sum af 30 milliarder kroner at bygge den her. Men det gør ikke så meget i Kina. De har penge nok. Da den blev en realitet i 2006, der besluttede jeg, at den ville jeg køre med på et eller andet tidspunkt. Og det gjorde jeg så for 5 år siden. Der har været store og ikke mindst klimamæssige udfordringer undervejs. Specielt landskaberne og scenerierne her efter den anden nat, de var meget mindeværdige. Vi vågnede op til de bjerge her, der var dækket af nyfaldet sne, og op over Tjengula-pladset i 5068 meters højde. Herfra går det stort set nedad mod Lhasa. Lhasa ligger i bare 3660 meters højde. Ikke desto mindre, der er alle de fleste af os nyankomne, de går og hiver efter vejret. Og bare det at komme op på første sal på hotellet, hvor vi boede, det tager sin tid. Vi skal lige vende os til det. Der er også enkelt, der får det dårligt de første dage. Hovedpine og kvalme, det er ret almindeligt. Ret normale virkninger. Men de fortager sig som regel efterhånden. Lhasa virker som en rar by, selvom der er politi på alle gadehjørner og mange tåbelige kontroller. Det er en by, der er fyldt med farver, for det religiøse islet det fornægter sig bestemt ikke, selvom selv efter mange års besættelse og kinesificering. Kineserne, de opfatter sig selv som befriere, og tibetanerne, de forsøger at få det bedste ud af det. De fleste af klostrene, som der var oprindeligt var rigtig, rigtig mange af, dem der er tilbage, de fungerer nu som levende museer, og antallet af munke er reduceret fra mange til relativt få. Ved I, hvad det her? Nogen har et bud. Under mit ophold, der boede jeg meget tæt på det kloster, der hedder Yokang. Det ligger herovre, i den bydel herovre. Yokang er faktisk det helligste og vigtigste tempel for den tibetanske buddhisme. Jeg står på taget her af Yokang og ser ud over den store plads. Det her, det kender I. Det sad i Rom. Her står jeg på taget af Vatikanet og fotograferer ud over Peterspladsen. Vi har det Sixtinske kapel hernede fra neden og den store, meget store Petersplads heroppe. Yokang har samme status for tibetanske buddhister som Vatikanstaten og Peterspladsen og Peterskirken har for katolikkerne i Europa og Sydamerika. Så det her, det er altså buddhisternes Petersplads. For mig var det noget helt ekstraordinært særligt at være i Lhasa og besøge de steder, jeg har læst om. Allerede da jeg var 14-15 år, læste jeg den bog, der hed Det Tredje Øje. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har hørt om den. Den er skrevet af en munk, der hedder Lobsang Rampa. Og den omhandler hans opvækst. Han blev af hans far placeret uden for klostret som 5-årig. Og der måtte han sidde i nogle dage, der han måtte ikke røre sig, indtil der var nogen, der kom ud for bar med sig om af ham og tog ham ind i klostret.
Det handler om hans opvækst i klosteret og hans uddannelse som lægemunk. Bogen den udkom i 1956, og I kan næsten tænke, at den har været meget omdiskuteret, da den indeholder mange kontroversielle detaljer. Alene titlen har sikkert fået mange til at stå af. Det handler som sagt om hans liv som lægestuderende munk, og om hvordan han har fået åbnet sit klærvoyante, det tredje øje, med et lille kirurgisk indgreb. Ja, jeg er ret sikker på, at det ikke er noget, Martinus han vil anbefale. Prusalda-klosteret her bag mig. Nej, nu gør jeg det igen. En gang til. Den vil jeg slå fat i. Det ligger heroppe på et højdedrag. Det var jo sådan, at der må ikke være noget over den øverste lama. Så derfor var sådan, at klostre, de var placeret på de højeste punkter. Så her har en lang række af Dalai Lamaer, 13 tror jeg, så vidt jeg husker, resideret igennem århundreder. Og vores nuværende Dalai Lama, han måtte så flygte derfra i... jeg tror, det var nogen af 50, men det skal ikke skille os ad. Han var der derfra ret tidligt. Brutala-klosteret, lidt tættere på. Tibetansk historie, det er ikke nogen nem affære. Og den religiøse, det vil sige den buddhistiske del, er meget kompliceret og interesserer mig kun i de helt store linjer. Det får jeg måske styr på en dag, men det der interesserer mig, det er at forsøge at blive klogere på, hvad det er, der driver og har drevet folk i alle religioner til at hylde sig ind i forunderlige ceremonier og ting og sager, man absolut skal gøre, og ting og sager, man absolut ikke må gøre, og til at anvende formuer på deres religiøse templer. I ser det over hele kloden. Endvidere så er det også interessant, i hvert fald for mig, at uanset forskelligheder i udtryksformer, så er der i alle religioner visse fællestræk. Jeg har ikke besøgt noget sted i verden, hvor det religiøse aspekt det spiller så stor en rolle, som lige har på ret her. Og dog er jeg rigtig glad for, at jeg havde en baggrund med viden om de der evige processer, som fungerer uanset om man tror på dem eller ej. Du behøver altså ikke stå og slå de andre i hovedet, fordi nu skal jeg altså tro på min guru, fordi... og så videre. Der er ingen krav i kosmologien til bestemte ceremonier. Hele tilværelsen er en læreproces, der bringer dig videre i netop det tempo, som der er mest velegnet for dig. Du får altid netop de udfordringer, du har brug for. Nu springer vi igen. Ny hjørnestil. Er der nogen, der gæt på, hvor vi kom hen? Venezuela. Sydamerika. Der ligger en lille by herude, i den ende af lagunen, som hedder Canaima. Meget fin lille by. Vi skal 50 km op af floderne, og vi skal ind i den store kløft i Ayantepui-regivet. Og det er en sejltur, der tager en 4-5 timer. Og det foregår faktisk i en udhulet kano. Eller en udhulet træstamme. Der var lige moderniseret lidt med lidt maling, kan I se. Og så med et par store Yamaha-motorer. Det hjalp lidt. Jeg har lånt et billede på nettet. En Tipui, det er et taffelbjerg. Ved flad top. Og I må forestille jer, de her bjerge i det sydlige Venezuela, de er meget, meget specielle, og de er meget, meget gamle. Forestil jer, for en 5, 6, måske 800 millioner år siden, en højslette.
over det hele her. Noget materiale er lidt mindre hårdt end noget andet. Over tid, så forsvinder det bløde materiale. Det er det, der i dag danner savannen ned under skyerne her. Og det, der ikke danner savannen, det er for længst skyllet ud i havet. Så står der de her kolosser tilbage med mere end 1000 meter høje, lodrette bjergsider. De har udgjort en uoverstigelig barriere for alt liv, bortset fra fugle. Det vil sige, at hele den fauna, flora, der er på bjergtoppen her, består næsten udelukkende af endemiske arter. Det vil altså sige, at arter, der ikke findes andre steder. Fordi de har ikke kunnet udveksle materiale med andre. Og de har haft deres helt egen udviklingsvej. Toppen her, ja, det er svært at se, hvor meget plads der er deroppe. Det er cirka, den er på cirka 700 kvadratkilometer. Jeg siger, det er lidt mere end Bornholm. Ja. Egentlig forhold, har I sikkert hørt, det er det højeste vandfald her på kloden. Eller rettere, det er det vandfald, som har det længste frie fald. Meget af vandet, det når kun ned som forstøvet vand. Landskabet er som sagt meget, meget gammelt, og der har ikke været nogen tektoniske forskydninger i de sidste næsten milliard år. Kun erosionen. Men vi skal lige have størrelsesforholdene på plads. I kan se, at vi nærmer os nu. Og til sammenligning så har jeg fundet et billede af Storebæltsbroen. Med pylonerne. Pylonerne her, de er 254 meter høje. Ja, vi skal lige have dem puttet ned i den rigtige størrelsesforhold. Højden på det frie fald er næsten 4 gange pylonhøjden på Storebæltsbroen. Det var i øvrigt en fin vandretur, vi kom derop sidst på eftermiddagen. Havde en fin vandretur op til foden af vandfaldet, og så overladte vi i ophængt tilstand. Altså i hammocks. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad en hammock er, så er det en hængebryde. Næste morgen, det var kedeligt. Hele var skjult i skyer. Men 10 minutter før vi skulle afsted, der begyndte der at komme små huller i skydækket. Oven i købet var det helt rigtige sted. Og vi fik til sidst et indtryk af vandfaldet. Det var ret flinkt. Vejret var faktisk meget venlige. Det var en fantastisk oplevelse at være der, men det var egentlig to helt andre historier herfra, jeg vil fortælle jer. Men jeg synes ikke lige, at jeg kunne lade det her være også. Den første af de historier, jeg nu skal fortælle, illustrerer måske, hvorfor det er en rigtig dårlig idé at være fordomsfuld og irritabel. Det kan jeg ikke anbefale. Så det er en helt pædagogisk og kosmologisk historie. Jeg blev nemlig i Canaima i nogle dage efter det her. Selvom det dårlige vejr, det fortsatte. Og en af de dage, der tog jeg en lille udflugt. Hvorfor den her eftermiddag var i specielt dårlig humør, det ved jeg ikke rigtigt. Men det regnede stadigvæk. Det tordnede, og det var ubehageligt vejr. Den berammede eftermiddagsudflugt blev udsat. Vi skulle til El Sabo, eller Frog Falls. Og vi kom først afsted
sent på eftermiddagen. Og der var det stadigvæk trist vejr. Men dog sådan nogenlunde, som I kan se på billedet. Det var tørt. Vi skulle sejle over lagunen og blot vandre en halv times tid over til det her vandfald, der hedder El Cebo. De personer, der var med, irriterede mig også af en eller anden grund. Specielt en stor fyr. Gulligt hvidt hår, øreringe, udstående øjne og et mærkeligt sprog. Om det var på grund af hans udseende, hans væremåde, eller om det blot var fordi han kæderøg, det ved jeg ikke. Men jeg var ikke særlig hverken tolerant eller imødekommende den dag. Jeg tog kun med på turen for at lave research. Jeg regnede bestemt med at skulle gøre turen på et senere tidspunkt i bedre vejr. Og Freddy, det var vores lille guide. Sådan en ung, friskfyreragtig en, han irriterede mig grusomt med hans måde at tiltale folk på. Jeg var fuldstændig umulig at gøre tilpas den dag. El Cebo, Frogfall, en meget speciel vandfald. Der er en tunge af den her Carraro-flod, som vi sejlede på. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til på et af billederne, det er, at der var faktisk mange strømfald ud i den her lagune. Det her, det er det østligste. Og vandet, det vælter ud over klipperne, og det er ikke, fordi det er særlig højt, måske 20-30 meter. Det spektakulære er, at man kan vandre på en sti inde bag det vandfaldet. Inde bag det her gardin af vand. Og så på den måde passerer floden. Kan vi lige lidt tættere på det? En ihærdig person har for nogle år siden med hammer og mejsel og ihærdighed gjort passagen lettere. Faktisk brugte han 2 år helt frivilligt. Formentlig godt nok i tørtiden på det her projekt. Det var en utrolig oplevelse at gå herinde bag de der frådende vandmasser. Som vi kunne se på det andet billede, så er det ikke ubetydelige mængder, der kommer ned. Det første dyk her, det var faktisk nogenlunde tørt. Men den sidste halvdel, ja, der måtte det pakke kameraet væk. Her bliver man grundigt våd. Og skønt vandet i floden ikke er specielt koldt, og kan det altså godt føles sådan, når solen er fraværende. Og på den anden side af vandfaldet, der er der så en lige naturlig pool, så dem, der ikke synes, de var blevet våde nok, de havde alle muligheder her. Det var et utroligt smukt sted. Tropiske vækster, de trives storslået i varme, fugtige omgivelser. Og læg mærke til området heroverfor. Meget specielt sletteområde. Det blev brugt som kulisse til nogle af optagelserne fra den første Jurassic Park-film. Men det var stadigvæk gråvejr. Og jeg var stadigvæk af en eller anden mærkelig grund i dårlig humør. En af deltagerne gled på et glat område op, ja, lidt bag mig her, og satte sig på numsen. Jeg må indrømme, at jeg i stedet for at hjælpe ham op, så tænkte jeg, sikke da et. Jeg havde ikke set, at jeg glat det er. Nå, han kom heldigvis ikke noget til. Jeg kan godt mærke den sten der. Specielt den der nu. Jeg havde lidt senere problemer med kameraet. Ja, det fik jeg fikset. Det tog tid. Det irriterede mig. Og snart fik jeg at vide, at vi skulle indlede tilbageturen. Så jeg skulle lige hurtigt op på det øverste område her. Og lige hen og tage et hurtigt billede, det sidste billede, lige hurtigt hen over det der glatte område, som jeg glemte alt om. Og nej, jeg røg ikke på halen.
Jeg kugede faktisk på maven med hovedet forrest. Og det stopper da den der. Jeg fik nogle skrammer. Og jeg fik en lille bule i hovedet. Ikke noget alvorligt, selvom de andre de var rædselsslagne. Og det blødte en del. Jeg tænkte vist i situationen mest på mit kamera, som jeg forsøgte at redde. Det havnede alligevel ret brutalt i noget vand. Så det var en rigtig god dag. Hvem var den første, der kom og hjalp mig? Exakt. Min omtalte ven med det gule hår. Han var i øvrigt en meget fin fyr nede fra Baskerlandet. Han havde meget fin medmenneskelig forståelse, og han er indsigt i rigtig mange sammenhænge. Og Freddy, guiden, han demonstrerede også enorm omsorg på tilbageturen og de følgende timer. Så hvis det ikke er en illustrativ undervisning, en skuelighedsundervisning, tror jeg det hedder, altid farligt at bedømme folk på deres adfærd og på deres udseende. Kameraet. Nej, det nægtede at fungere efter den behandling. Jeg fik det dog tørret i løbet af aftenen, og det kom til at virke normalt igen et stykke tid. Det var mest tælen, der gik ud over, og som vi senere lige skal se, så manglede jeg det på et senere tidspunkt. Skrammerne derimod, de helede hurtigt, og bulen den forsvandt også. Jeg kommer aldrig derop igen. En af årsagen til at blive hængende i Canaima så længe, det var, jeg ledte efter et fly. Og nu det der med at finde et fly i Canaima, det var ikke noget problem. Dem var der en lindstrøm af. Men jeg ledte efter et fly, der ville bringe mig op over Ayantipui igen, for at se enkelt forhold sådan lidt mere for oven. Som sagt, et fly var ikke noget problem. Der er mange små fly her, og de fleste gør gerne en ekstra lille tur for en passende betaling. Men de forlanger naturligvis betaling for tre fly, det vil sige, de har tre pladser i sådan en lille Cessna. Så hvis ikke jeg kunne finde to mere, der bliver op, så ville det blive ret dyrt. Så endelig. Så var vejret rigtig fornuftigt. Det var en nødvendighed. Og den 29. oktober, så lykkedes det. Pludselig. Vejret var flot. Næsten skyfrit. Jeg havde ventet i lufthavnen i nogle timer. Ej, lufthavn, det er måske en overdrivelse. Der var en landingsstribe. Og så var der en lille lufthavnsbygning, kan man vel kalde den. Og der var selvfølgelig en chef for foretagen der. Et lille servicebygning var der, med de nødvendige faciliteter. Og det lå så længe ud til, at det heller ikke skulle lykkes den dag der. Men lige pludselig ligesom, kommer der den lokale agent og siger til mig, at du følte heldig. Der var lige et ægtepar, som gerne ville med os. Det kunne de så lov til. Vi skulle ind til Ayantipui igen. Dengang tog det bare et kvarter. Piloten, han var dygtig. Han forstod at bruge sit fly. Og han kendte området godt, og han kunne udpege alle de spektakulære steder. Det her, det er mit yndlingsvandfald. Men der var mange af dem. Ikke ret højt. Bare sådan 400-500 meter frit fald. Der var overraskende mange vandfald, men det var jo også stadigvæk regntid. Jeg havde med vilje valgt det tidspunkt her med risiko for, at det hele det var dækket i skyer. For jeg vidste godt, hvis jeg kom en måned eller to senere, så var der ikke noget vand. Så det var en chance, jeg tog. Og nej, det her det er heller ikke en del forhold.
Men her er det. 980 meter frit fald. Altså en helt unik oplevelse. Og tumle der og rundt deroppe i, over de her ældgamle landskaber. Med alle de der endemiske arter. Det eneste jeg mangler, det er at komme op og vandre derop. Der har jeg til gode endnu. Det kommer nok. Vi fløj hen over vandfaldets udspring. I kan se, det er ikke særlig markant. Der er faktisk mange små steder, hvor vandet det fosser ud. Og så var der lige det her. Den nåede at skyde et billede af Angels gamle fly. Resterne de står nemlig stadigvæk nede på sletten. Og det er jo Angel. Og jeg har altid været i tvivl om, at han hedder Ankel eller Angel. Det har jeg ikke fundet ud af. Han landede med sit fly heroppe på toppen i 1935. Og har altså lagt navn til vandfaldet. Han var sammen med forskeren og forfatteren Gustavo Hendry og hans hustru Marie og så en mere. De var altså fire. De havde bare det problem, at flyet her sad fast i mudder. De kunne ikke komme derfra. De var glade igen. Heldigvis så havde Gustavo Hendry været i området før, kendte det godt fra tidligere ekspeditioner, selvom han ikke lige havde været deroppe. Men så lykkedes dem at finde ned. Ja, det tog mig altså 11 dage at finde en fornuftig vej ned. Langs med kanten af Tipuyen, så er de mest maleriske klippeformationer, som antyder, hvordan erosionen den arbejder på de her hårde bjergarter. Det er igen et udtryk for vores mineralske materie, deres skønhed. Det er umuligt at beskrive den her oplevelse med ord, selvom jeg har forsøgt det. Bagefter så havde jeg det som en lille dreng, der havde været i rutsjebanen for første gang. Jeg havde lyst til en tur mere. Lige med det samme. Og vel nede igen på landingspladsen, så talte jeg med lufthavnsbestyreren. Og jeg roste piloten for hans dygtighed og hans færdigheder. Og så fik jeg det meget lakoniske svar. Alle piloter, der bringer deres passagerer hjem i live, de er dygtige. Nu skal min stemme lige hvile sig i 3 minutter. Så efter mine lektioner her i Venezuela, så tog jeg til Ecuador. Det skal jeg spare jer for. Men jeg var ude på Galapagosøerne. Det skal jeg heller ikke sige ret meget om. Men jeg har på et tidspunkt lavet en lille klip med dyrene og hvad jeg ellers har set på Galapagosøerne. Det var bare 3 minutter, det vil jeg lige vise jer. Så kan jeg nemlig bare stemme lidt. Og så skal jeg lige minde jer om, at min titel, den var altså gået til. Så de billeder, I ser her, de er taget enten med et normalaktiv eller med en wide-angle. Det viser lidt om den tillid og den manglende frygtsomhed, som dyrene her har, for der er ikke nogen, der jager dem. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde, hvor jeg er. Starte den her. Håber jeg. I behøver ikke have musikken. Man burde følge med. Nej, I er ingen øjetæller her. Kom derfor.
Garvis berømte fikke. Nej, jeg begynder til noget helt andet. Nej, vi er stadigvæk stille her. Er der nogen herinde, nogen af jer, der har prøvet at krydse datolinjen? Nej. Ja. Det er en spøjs oplevelse, vil du være ret? Ja. Se, under en rejse for 9-10 år siden, der er tilbragt i et stykke tid, på nogen af Stillehavets 25.000 øer. Og jeg havde lige tilbragt et par fantastiske uger på Fiji. Tirsdag den 19. januar, så skulle jeg videre. Og ved 21-tiden, så var der take-off mod Samoa. Og det er stadigvæk tirsdag, og jeg har allerede brugt 21 tirsdagstimer. En meget kort flyvetur egentlig. Undervejs fra Fiji til Samoa, der passerer vi datalinjen. Nu er det pludselig blevet mandag igen. Så jeg lander altså på Samoa mandag den 18. januar, dagen før jeg tog fra Fiji. Det er da spøjst, ikke? Efter paskontrol og bagageoverlevering, så er klokken nu næsten 23. Det er stadigvæk mandag. Min formelte taxamand, han kører de 25 km, og jeg ankommer til mit guesthouse cirka midnat. Men nu bliver det tirsdag igen. Tirsdag den 19. januar 2010. Jeg har igen 24 timers tirsdag foran mig. Tirsdag den 19. januar. Hotellet på Samoa. Det er et gammelt træhus. Træpaneler og trægulve. Og så er det i øvrigt ejet af en dansk mand og hans samoanske kone. Set indefra, så kunne det lige så godt have ligget i Norge. Jeg følte mig meget hjemme. Temperaturen, fuglelivet og det tropiske vækster udenfor, det bryder dog illusionen. Der var tropisk frugt til morgenmad, og alt virker mere civiliseret her end på Fiji. Denne tirsdag den 19. januar 2010 er ubetinget den længste tirsdag, jeg nogensinde har oplevet. I hvert fald subjektivt set. Og ved midnat den aften, så lægger jeg endegyldigt 45 tirsdagstimer fra mig, eller bag mig. En lang tirsdag, der kun bliver afbrudt af nogle få ekstra timers mandag. Hattene, som jeg i øvrigt allerede har brugt 24 timer af. Nå, der er payback time på hjemrejsen. Men i øvrigt, så er Samoa ikke det værste sted, man kan tilbringe en ekstra lang tirsdag. Jeg skal lige nævne for jer, dem der har lyst til at gentage fænomenen, at man siden har lagt datolinjen om på den anden side af Samoa. Så man skal gøre det et andet sted. Vi springer igen. Hvor er vi henne nu? I Sinai? Yes! Det kan jeg godt se. Egypt? Sinai? Jeg boede i Dahab.
i et par uger nede ved det Røde Hav. Og lørdag i november, så kører de en tur ind til St. Catharina Klosteret, som I ser her. Det ligger lige ved foden af Mount Sinai. Det var for mig et must-see, når nu jeg alligevel var i nærheden. De ældste nedskrevne beretninger om Catharina Klosteret, de går fra år 381. Klosteret, det siges at være opført på det sted, hvor Moses han havde sin oplevelse med den brændende tornebusk. Og sandelig om ikke det inde i klosteret, der står der en busk, som hævde sig stamme fra den oprindelige brændende busk, som jo altså ikke brændte. Nå, måske. Men jeg er jo også bare en lidt mistroisk gnostiker. Klosteret rummer endvidere en brønd. Nogen husker sikkert, at Moses han slog staven i klippen for at lave noget vand. Det var ikke til at komme til at se på grund af de mange besøg, men jeg opfattede dog, at der var nu om dage en rigtig murt brønd, og den var udstyret med en helt moderne elpumpe. Vejen op til Mount Sinai, eller til Mosesbjerget, det går op igennem kløften heroppe bagved, bagved klostret. Og det var jo heroppe på toppen, da Moses han erhvervede tavlerne med de 10 bud. Højdeforskellen hernede fra deroppe, det er ca. 700 meter. Og jeg var lidt nervøs for, at jeg havde undervurderet opgaven. For de 13, jeg fulgtes med, de var trods alt mellem 30 og 40 år yngre, end jeg var på det tidspunkt. Ej, jeg tænkte, når Moses han kunne klare turen i løbet af, eller i alle 80 år, så kunne jeg også gøre det. Der er to veje derop. Vi brugte den, som sagt, den direkte og den stejle vej derop. Smukt og barsk terræn med flotte udsigter. Og jeg undrer mig meget over det skilt der. Altså, der var mange andre steder, der var mere relevant at stille sådan skilt. Men far ja. Op på bjergtoppen, som vi lige nåede før en smuk solnedgang, der er opført to helligdomme. Denne lille moské, og så ved siden af en lille græsk ortodoks kirke. Det er da udtryk for tolerance. Og turen ned, der brugte vi den lange, men meget længere kamelrute. Den var lettere at finde og en mere sikker vej at finde i mørket med vores pandelamper og små lygter. Vi var nede, så vidt jeg husker, nær halv af midnat. Historien om de 10 bud er fascinerende. Det er en af de få ting, jeg husker fra min skoletid. Og det var spændende for mig at opleve Moses verden. Alene det, at så mange millioner af mennesker gennem århundreder har været overbevist om, at det var her, det skete, og at det skete, det sætter sine tydelige energetiske spor. Der er ved Sinai og et stykke af Egypten i øvrigt. Mosesbjerget og St. Catherine ligger lige meget centralt inde i Sinai. Dahab ligger herude. Og nu skulle jeg tilbage til Kairo. Det foregik med bus. Jeg skulle lige ned til Sharm el-Sheikh. Det er en tur på en 700-800 km. Nej, ikke til Sharm el-Sheikh, men hele vejen til op langs med kysten igen. Under Suezkanalen og til Kairo. Det tager det meste af en dag. Det her, det er Dahab. Det er bare en lille kystby ved Det Røde Hav. Og jeg undrer mig stadigvæk over navnet Det Røde Hav. Jeg kan ikke se det særlig rødt, men... Og vejen fra Dahab, den snor sig ned igennem nogle, eller mellem nogle lave bjerge. Kører hovedsageligt ned i vadierne,
De tørre flodsenge er nogle steder flere kilometer brede. Og selvom det er et tørt område, og der nogle gange er årtier imellem, at der kommer vand, så skal jeg alle slå for, at der i hvert fald en gang imellem kommer anseelige mængder af nedbør. Meget smukt landskab i øvrigt. Se, nede i Sharm el-Sheikh, der står der en lille purk på 12 år på bussen. Han rejser alene. Han hedder Mason. Så fra Sharm, der går turen så op langs med vestkysten, som vi så på figuren. Det er ligesom at køre en stor busgrav. Vejen den er som et ganske fornuftig, men det er altså ikke let at se, hvor det menneskelige aktivitet, og skulle snarere sige rod, det hører op, og hvor det mere naturlige rod, altså den uberørte natur, at den begynder. Der er ikke så meget uberørt natur der. På et tidspunkt så giver jeg lille Mason et stykke chokolade og kommer lidt i snak med ham. Forbavser mig lidt, han snakker faktisk rimeligt fornuftigt engelsk. Han skal op og besøge sin mor, der bor i Cairo. Faren, han bor nede i Sharm, altså Sharm el-Sheikh, hvor han stod på. Og så fortæller drengen, at han går i skole i Hurghada. Og Hurghada, det er altså på den anden side, et stykke længere nede i kysten, altså sådan et ferieparadis dernede. Men jeg bliver aldrig klog på den konstruktion. Men han havde meget tydeligt gjort den tur før, mange gange. Oppe ved Suez, der gør vi et ophold på aldrig. Og så sidder vi igen i bussen, og så kommer Mason med et lille glas cola, som han havde købt til mig. Og det var jo slet ikke til at stå for. Og det var slet ikke til at sige nej til, så... Det gjorde jeg naturligvis heller ikke. Vi begynder at køre igen, og et kvarter tid senere, så stopper vi igen, og alle begynder at stige ud. Men jeg har nok set en smule desorienteret ud, for vi havde jo lige holdt en længere pause. Mason forklarer, at der er bagage eftersyn. Altså endnu et såkaldt checkpoint. En lille fyr, han lægger hånden på min skulder og siger, don't worry. Nej, det gjorde jeg nu heller ikke. Men det er altså lidt sjovt og usædvanligt, at sådan en lille purk, han har sådan en omsorg. Årsagen til det militære checkpoint her, det var selvfølgelig, at vi skulle en tur ned under Suezkanalen på vej til Cairo. Det der eftersyn, det var hverken grundigt eller effektivt, men ja, det vil jeg. Må jeg hellere være med at kommentere. Se, bussens endestation, det var oppe på Tahrirpladsen. Jeg ved ikke, om det navn siger noget. Og jeg skal måske lige sige, at årstallet, jeg rejste i, det var 2011. Det arabiske forår. Så denne dag var der netop proklameret 1 million man march inde ved Tahrirpladsen. Og jeg synes ikke, jeg er for tæt på, så jeg stod af et stykke før. Ret godt stykke før, jo. Det skulle aldrig have gjort. Jeg vil tage en taxa det sidste stykke. Der var masser af taxaer. De er næsten slået om mig. Der var ikke ret mange turister i Egypten på det tidspunkt. Så jeg valgte at køre med en ung mand. Men jeg burde nu nok have været taget med bussen helt ind på taget.